jeg har fået 4,1% af stemmerne i den seneste meningsmåling. Det betyder, at jeg risikerer at komme i Folketinget. Så flytter vi ind i den lejlighed, som er lige over totalt. Mit værelse, det var det der helt til højre. Det tredje vindue. Og så engang, min far han givet mig stuerest på et ubelejligt tidspunkt. Så hoppede jeg ud af vinduet der, ned i hækken, og så tog jeg ind i biffen og så en film med min ven. Og alle mine fjender, de bor sådan rundt omkring mig. I området. Og uden for området. Til et tørklæde, ifølge grundloven i hvert fald. Men det kræver jo selvfølgelig, at man respekterer den, ikke? Det er jo ikke alle, der gør i vores samfund. Hvad er det? Hallo? Enten min mål i del... Nielsalafien. Moritz Nielsalafien. Femat. En lukkunne aishien. Bibladna. Mabsutien. Ja, fordi du har faktisk besøgt Palæstina for lidt over en måned siden. Hvad var det for en tur, du var på? Det var mit første møde med det Palæstina, som min familie stammer fra. I midlertid har de blevet deporteret til flygtningelejre lang tid før. احنا وياهم وبعدين هجينا وطلعنا على لبنان. De her bosættelser, jeg ved ikke, det virker som om nogle gange, at man har en fornemmelse af, at det er sådan nogle hyggelige kolonihavehuse, hvor der bor søde jøder, der bærer jødekager til deres palæstinensiske naboer. Men sandheden er jo, at de her bosættelser bliver ved med at blive udvidet, og man inviterer de mest rabiate og ekstreme sionister ind i de her bosættelser. Og de udbreder jo ligesom den her tankegang, man har bevidst skabt nogle uforsonlige og ekstreme elementer i samfundet. Det er regelmæssig undertrykkelse og udryddelse og fordrivelse af den palæstinensiske civilbefolkning. Vi har at gøre med en modbydelig og småfascistisk højrefløj, som sidder på militæret. Palæstinenserne er jo trængt op i en krog for tusinde gang. Ansvaret, hovedansvaret ligger hos israelerne, fordi israelerne er overlegne, og det kan vi ikke komme udenom. Den stærkeste har det største ansvar. Gensyn med statsamtet. Det skriver du. Jeg anmelder mig herved som kandidat til folketingsvalget den 18. Ja, juni. Og 2015. Skriv navnet eller nogen på den opstillingskreds, det drejer sig om. Her har jeg da ikke været, siden jeg blev tvangsfjernet. Det er også nyt, at vi er. Ja. Ja, I er måske også blevet tvangsfjernet. Ja, det kan du godt kalde det. Ja. Så er I fri for alle de svindlere, fædre, kverulanter og forrædere, der kommer ned og vil have forældremyndigheder? Nej, nej, det kan sagtens finde ud. Kan de det? Ja. Velkommen til, jeg siger her. Blowing kisses at each other like these bitches ain't watching. Don't see their eyes glowing in the night. It's like we trying to get caught. Alle har ret til at tage tørklæde af. But I don't know what smart is anymore. I'm just trying to play my part without breaking no hearts. Now that's a real life situation that we sometimes somehow get placed in. Ramadan. Ro.
rovpels i fjæset i en dyr bils bakspejl. Velholdte tænder og sko baner vejen for fisser og fis. Dronningen knæppede sig til Norge det halve af Sverige i 1400-tallet. Assalamu alaikum, a'izai al-muwatinun. أنا يحيى حسن عمري 20 عاما من أصول فلسطينية من مواليد الدنمارك هذه رسالة موجزة أوجهها لأفراد الجالية العربية في الدنمارك أنا عضو في الحزب الوطني الدنماركي مريها نريد كحزب أن نؤسس لمجتمع يحتضن كل الثقافات إن التاريخ يبرهن على حقيقة واحدة وهي إن التمييز العرقي والطائفي يدمر المجتمعات لكن التعايش السلمي والتعددية والتفاهم والتسامح ينهض بالمجتمعات الإنسانية Ja, hej, du taler med Yahya Hassan. Ved du hvad, jeg skulle ud til jer i dag? Men ved du hvad, jeg skulle samle nogle vælgererklæringer og sådan nogle ting. Altså, vi har fået lidt travlt her i løbet af den senere tid. Men det er bare for at høre, om det er fint med jer, om I lige kan trække den en halv time med jeres elever. Og så går vi bare i gang med det samme, lige så snart jeg kommer. Jeg har ikke brug for at vente eller noget, så kommer jeg bare direkte ind, så kører det. Hej. Nærmere præsentation er jeg. Ja, så kører vi. Det er jo nok ikke verdens nemmeste opgave, men vi glæder os rigtig meget til at få en dialog i gang mellem jer. Rigtig god fornøjelse både til jer og til jer har sådan at kigge. Hvornår opstår drømmen om at blive forfatter? Det er omkring 16, tror jeg, ja. Så det er faktisk relativt kort tid, før digtsamlingen udkommer? Ja. Ja. Men ja. Nu hvor drømmen så er indfriet, er du glad? Ja. Det er igen den der, har du nu mistet dit smil? Er du nu blevet en fred ung mand? Og ja, lad os komme videre. I din digtsamling, som udkom i et oplag på 1600 midt i oktober 2013, og 14 dage senere 25.000 mere, og så midt i december var den efter 2 måneder allerede op på de der 100.000 eksemplarer og slog alle rekorder. Var du selv forberedt på den kæmpe interesse? Ja, i særdeleshed. Altså, jeg vidste godt, jeg ville få problemer, men jeg vidste ikke, jeg ville få politibeskyttelse. Du begyndte på forfatterskolen i 2013. Ja, i hvert fald indskrevet. Okay. Du har rejst i andre lande med dine digte. Hvor mange lande er de egentlig udkommet i? Norge og i Sverige og i Island og Finland og Tyskland og Holland og Spanien og Italien og Brasilien. Okay. Jamen, jeg fødte umiddelbart inden årtusindet skiftede, ikke? Ja, det er 5 år siden, du var 15. Det er 5 år siden, jeg var 15 år gammel. Til en fest i lørdags, der talte jeg med en præst om indholdet i nogle af dine digte. Og digtene, er det ikke det, du har oplevet, eller er det en digterisk frihed? Jeg siger jo, det er jo en biografisk digtsamling. I må have jeres egne konklusioner. I må have jeres egen mening, og jeg skulle ikke ansat til at fortælle jer, hvad I skal mene. A bad kind of good, that's what you want. Kind of bad, kind of good. Den her person, ved navn Yahya Hassan, den er murtad. Den er kafir. Allah subhanahu wa ta'ala's fjend. Muslimernes fjende, som her for nyligt kom ud og åbnes, banede Allah subhanahu wa ta'ala og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam på åbent skærm. Som lille var han altid en ballademager. Og han har mange gange stukket af fra institutionen, der hvor han var,
og hvor hans kontaktperson skulle lede efter. Og Wallahi, prøv at se den her person, hvor han ender henne. Og hvis han dør på den her vej, han vil være i helvede for evigt, og Allah subhanahu wa ta'ala vil straffe ham med det værste straf. Reaktionerne på udgivelsen af min digtsamling tyder på, at de fleste danske muslimer ikke er bekendt med denne del af den islamiske historie. Dette kan man undre sig over, eftersom det første ord fra Koranen, der blev åbenbaret for profeten Mohammed, var læs. Og vi vil ikke finde os i, at der er en person, der kan komme op, og man er skæg, og man er langhåret, og man er arab, og man kan tale arabisk og kan læse Koran. Han bander Allah subhanahu wa ta'ala og Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Subhanahu wa ta'ala forbander ham. Og Wallahi, vi siger til ham fra i dag, herfra, at vi vil erklære fjendskab, og vi vil bekæmpe ham med Koran og Sunnah. It goes without saying, I am for freedom of speech. I know that I am ready to suffer the consequences for what I'm saying. Det miljø af danske muslimer, som jeg selv tilhører, er ekstremt bagud, hvad angår kendskab til egen historie og religion. Hvis muslimer møder islamiske fritænkere i skolesystemet, vil det sandsynligvis bekæmpe ekstremisme. Julehilsen til Dansk Folkeparti. Yahya Hassan her. Jeg står i Rockefeller-panelet som hemmelig gæst på vej ind til Dansk Folkepartis julefrokost med en julehilsen. Jeg er lige kommet ud fra Dansk Folkepartis julefrokost, og jeg synes ikke, at I skal snydes for den julehilsen, jeg havde til dem. I har glædet jer til denne julefrokost. Det har jeg så sandelig også. Men jeg må tilstå, at jeg er ret så forundret over måden, hvorpå jeg blev inviteret. For et år siden udgav jeg en digtsamling. Der havde I under 20% af stemmerne. Et år efter er jeg blevet Danmarks største digter, og I blevet Danmarks største parti. Ingen af os ønsker magten, og om guderne vil, får vi heller ingen reel indflydelse. Dengang Pia Kjærsgaard tilbød mig et blowjob. Jeg tog imod tilbuddet, men jeg offentliggjorde aldrig dette billede i frygt for, at folk skulle tro, der var mere end sex imellem os. Og på trods af, at afgørende uenigheder har vist sig, så har vi jo så meget andet til fælles. Jeg mener, I lagt for had, og jeg lagt for had. Hej Yahya Hassan. Har du det godt? Altså, jeg har gået og undret mig lidt det sidste stykke tid, fordi terrorsympati og Henrik Dahl i nazi-uniform og blowjob. Hvad sker der lige for dig? Kan jeg hjælpe dig med noget, så skal du bare sige til. Altså ikke et blowjob. Det har jeg ikke rigtig lyst til. Men måske en kold afvaskning. Jamen kære fru folketingsformand, så ender det jo alligevel med et handjob. Eller en kop kaffe. I snakker om ghettoer. Jeg er vokset op i en. I snakker om burkager. Jeg blev født ud af en. Jeg tror, du er lidt stresset måske lige i øjeblikket. Og jeg vil da gerne sige til dig, at det skal man ikke være, fordi så kan man godt komme ud med nogle mærkelige ting. Jeg troede, at disse fællestræk sammen ville danne grundlag for en formel invitation til dette palæ og denne festivitas. Men nej, jeg skal smules ind ad bagdøren i julemandskostyme fra Fætter BR, som jeg selvfølgelig har lavet bilag på, men ikke desto mindre er jeg her som et underholdende indslag for at kunne deltage i Dansk Folkepartis julefrokost med en risiko for, at I slet ikke synes, det er morsomt. Hvilken ydmygelse. Måske trænger du til en time-out. Det kunne være i forhold til al den medieopmærksomhed, som du godt kan lide, men det kan også godt blive for meget, det kender jeg jo lidt fra mig selv. Men hvad gør man ikke for et stykke flæskesvær i en flæskesfære? Som enhver anden julemand har jeg selvfølgelig taget en julegave med. Men man skal bare ikke gå over stregen, og det synes jeg måske lidt, du har gjort. Gaven er Gyldendals julebog fra sidste år, som er et meget smalt udvalg af mine digte. Jeg har dog bukket æseløer på de sider i bogen, som i højst sandsynligt ikke vil kunne opfattes som værende islamkritiske. Således undgår I helt og aldeles at skulle læse mellem linjerne. Kom lidt ned på jorden igen og have det godt. Glædelig jul. Han er jo fuldstændig ustyrlig. Jeg synes kraftigt med det gode humor. Du er sgu tilgivet. Hej hej. Hører du mig?
Vi kunne bare se her med krudttønden, hvor meget vi snakkede om det, og selvfølgelig er det da bedrøveligt, når sådan noget sker, men det er jo en konsekvens, hvad vi foretager os udenrigspolitisk. Det falder altså tilbage indenrigspolitisk. Det svarer lidt til at prøve at skide, mens man står på hænder. Man rammer altså sig selv i hovedet. Drab tusinder af civile, fordrevet millioner, god fanden, der flytter flygtning ind i din boligblok. God fanden, går der virkelig krudt i krudttønden? NATO er altså den største krigsmaskine i solsystemet. At USA skulle have været truet af en kamelstat i Mellemøsten, grænser sig simpelthen til det humoristiske. Det er USA, der ejer internettet og skibsruterne og havbunden og himmelfarten og satellitterne og grøfterne og ulvegravene og militærbaserne og dybhavnene og jordstationerne og fiberkablerne. Det er dem, der ejer våbenarsenalerne og jetjagerne og dronerne og haubitserne og ubådene og jammerne og elitetropperne og hangarskibene og sørøverkikkerne og korvetkaptajnerne og vetoretten og rumfærgerne. Det er dem, der ejer månen. Så det er det grundlæggende signal, det er simpelthen at vise, at muslimerne ikke synes, det der er. Ja. I dag var jeg med til at slå fred om synagogen i Krystalgade. Politiet, inklusiv mine livvagter, kunne lige så godt være blevet hjemme. Og har det samme følelse, som jeg har. Eller, ja. Vi er et broderfolk. Mine tanker går til familien Usan. Der er ikke nogen almindelige muslimer, der synes, det her er i orden. Så vi undskylder, hvad der er sket, og vi støtter op om. Du skal ikke undskylde. Du skal ikke undskylde. Du skal være dig selv. Og du skal blive ved med at være, som du er. Og det er det vigtigste. Fordi jeg har hørt dig, og jeg ved, at hvad du har, det er enestående som mennesker. Og jeg takker for din holdning som mennesker. Sådan en hændingsgået valg, så har man to uger op til valgdatoen, der skal man have alle underskrifter, og så er vi jo stadsvalgt. Og så er du i det etableret parti, så er du inde til alle partilederrunden, du er inde, og så er du klar til. Vi har at gøre med en civilisation, hvis tankegods ligger til grund for den europæiske renaissance. Datidens Mellemøsten og Vesten har begge taget afrikanere til fange og fragtet dem i sejlskib og kølhalet dem og trukket dem i jernkæder efter kameler tværs over den store ærk og aktiveret dem med piskeslag ved soklen til pyramider og katedraler og voldtaget de smukkeste kvinder og børn og drænet dem for modermælk og tårer, de to guldede afgrøderne og de døde af de samme kønssygdomme. De lærte hinanden smuglerruterne og de sorte huller i havet. Det var vel sådan, de fandt ud af, at jorden ikke var flad. Ja, der går tit nogle stykker. Jeg synes, det er vigtigt at vise, at man kan arbejde sammen. Det er bare det. Det er helt banalt. Så har vi jo det lille kid. Hej, jeg hører os. Gud, fatter du er os, mand. Så burde du kunne holde tungen lige i munden lidt endnu, ikke? Ja, så søger det. Der skal jo selvfølgelig benzin på enhver bil, for den kan køre. Jeg her. Har du det godt, min ven? Vi går lige over og kigger. Det er den lange, det er den, du lavede i København. Ja, vi skal have en ordentlig tur alle sammen. Prøv at se, den her. Den kunne vi godt lave noget på, synes jeg.
Hvis vi skal arbejde på noget, så skal vi arbejde på noget af det, vi gerne vil vise i morgen. Ja. Bare stille den derovre i første omgang. Den der kunne jeg godt tænke mig at gøre lidt ved op i det her område. Bare lige lidt. Eventuelt putte nogle, markere de røde lidt mere, og putte dem mere ind hele vejen rundt. Når du først kommer til at sidde på en taburet derinde, så kommer, får du aldrig røven op af den igen. Deres matrikelkort og deres kirkebøger. God fanden, de klamrer sig til Koranen, altså. Vi har slukket for strøm. Vi har slukket for varme, vi har stjålet olie, vi har stjålet vand. Prøv at se på palæstinensernes situation. De sidder i Gaza, og de kan ikke gøre noget som helst. De er blevet massakreret, de er blevet bombet fra luften, de er blevet bombet fra havet. Vi mister 7-8 juletræer efter hvad vi vil komme til at lave den. And a new era of American space. Til sammenligning optræder landets statsminister i knap 2.000 artikler. Lidt forbudt på en eller anden måde, og det synes jeg er rigtig fedt, at han tager. Copenhagen Central Station. Yahya Hassan was attacked by a Muslim radical with a conviction for terrorism, who shouted, "You are an infidel. You deserve to die." Men sidste gang Yahya Hassan blev omtalt i avisernes spalter, der handlede det ikke om litteratur eller samfundskritik. Det handlede i stedet om en voldsdom, hvor den unge digter blev idømt 4 måneders betinget fængsel. Der er jo altid noget, som folk kalder verdens ende. Det var der i hvert fald i min barndom, ikke? Man kunne gå til verdens ende. Det var sådan set et ganske bestemt sted ude bag ved en skov. Det var verdens ende. I skovbrynet forvildede menneskene sig blandt dyrene og rendte vildt af vekslen. Jeg ser, at jeg sidder og skriver. Ser det skrives, ser det skrevne, læser og ser det læste, ser igen stilheden foran, ser den stille ind på min skrift, forsvinde i det skrivende, skrevne, læse sig selv, begynde at råbe til sig selv. Så er der satan nede med fisk for alle pengene købt af naboens kvinde, altså.
Der er en hund deroppe nu. Er der en hund deroppe? Ja, den er. Ja. That's okay. You get enough money. Yeah, yeah, yeah. No. Bye bye. Bye bye. En hund er en hund. Men alligevel, jeg vil sgu helst undgå at starte til væsener, altså. Det er jo kun skabninger, ikke? Jo. Omkring gratis psykologhjælp til alle unge. Mm, tak for interessen, og fortsat god aften. Hvor er det dramatisk. Har du... Nu er det. Beethoven. Der er styr på den her også. Nej, det ser ganske godt ud. Det ser faktisk rimelig sat op. Så. Ja, det er en, to, tre og svin. Stille og roligt, ikke på påtaget. Det er dejligt. Det er godt. Tænk på, at der er blevet skrevet vand i morgen. Åh, oh, nej. Vi er i dag glade for at kunne præsentere vores nye kandidat, Yahya Hassan. Jeg mødte Yahya for nylig med synagogen i forbindelse med den fredsring, der var efter angrebet i København. Og selvom vi har kendt hinanden igennem en længere tid, så begyndte vi der for første gang at tale sammen. Vi kunne hurtigt se og mærke og føle, at vi deler mange værdier. Vi er godt klar over, at jeg her ikke er den typiske politiker, men til gengæld har han boet i de områder, som han taler om, og det er vigtigt, og Nationalpartiet tager også vores udgangspunkt i virkeligheden. Tak til alle de folk, som har sendt os en vælgererklæring. Det haster med at få de sidste vælgererklæringer i hus. Med disse ord, så er jeg rigtig glad for at kunne sige velkommen til jer her endnu en gang, og jeg vil give Yahya Hassan ordet. Velkommen til. Det var en ordentlig omgang. Nu har du brugt en time på at vise os, at du er digter. Hvornår skal du høre om, hvad du, der gerne vil i Folketinget, mener om skattepolitik, miljøpolitik? Hvad for en politiker vil du blive? Stem på Nationalpartiet for 7 sager. De ved godt, hvem det er.